Her følger en lille instruktion i til- og fremelding til møder på Rotary.dk. Vi starter med at kalde Rotary.dk. Og der kommer vi ind på denne her side. Normalt vil man selvfølgelig lægge den som en foretrukken side, men her der kan vi så vælge forsiden. Og så kommer vi ind på Rotary Danmarks hjemmeside. Her skal vi så, for at komme ind på os selv, så skal man give sit passord, eller sit brugernavn, og dernæst sit passord, og logger ind. Så har vi møderne fra Kastrup Rotary Klub stående her. Den normale måde et møde står på, det er som ved det her årsmøde her, hvor den står med et tilmeldt, for der er alle tilmeldt, og man skal aktivt melde fra, hvis man ikke kan komme. Man kan også, og det kan man gøre ved enten at trykke på den her, det lille tegn, så bliver den rød dernede. Nu har man meldt fra. Det kan man se, at man er meldt fra til det møde. Det er den ene måde. Den anden måde, man kan pege på selve mødet, og så kan man gå ind og sige på deltagerlisten, og der vil man normalt selv stå øverst. Nu er jeg jo trykket på, hvad jeg vil fra. Det var ikke meningen, så derfor så skynder jeg mig lidt at tilmelde, og så har jeg skrevet her, Maj-Britt skal være med til det møde. Det skal hun selvfølgelig ikke. Så der tager jeg den fra, og hun er derfor ikke gæst. Sådan der. Nu er jeg tilmeldt årsmøde, og det er den normale måde at tilmelde og fremmelde på. Der findes også en anden type, og det kan vi se her ved det næste møde, der er årets julemøde. Der står der et spørgsmålstegn. Hvis man klikker på det spørgsmålstegn, så kommer det til at se ud på nøjagtig samme måde som de andre møder. Og så er man automatisk tilmeldt. Man kan også trykke på selve mødet, og så på deltagerlisten. Og her kan man så se, at man står som tilmeldt. Det kunne man også have gjort ved at gå ind her og trykke tilmeldt. Og her vil jeg godt skrive, at Maj-Britt skal med. Maj-Britt er med, og det vil sige, at jeg skal have en gæst med. Trykker jeg her, og så skal man altid huske at opdatere. Det gør jeg her, så er der opdateret. Nu er Maj-Britt så meldt til julemøde, og man kan se selve julemødeindkaldelsen i det PDF-format ved at trykke på det link hernede, og det her, det var selve deltagerlisten. Nu for eksempel skal til møde i en anden klub, så går man ind på deres hjemmeside og trykker på, nu leger vi en anden klub, og så går man ind på deltagerlisten, og så som rotarianer, så trykker man på her, tilmeld anden mødedeltager, og så skriver man sit nummer og tilmelder, og så er man automatisk tilmeldt til møde hos den anden klub. Det var i og for sig, hvordan man gjorde. Husk lige, at til vores kommende møde, der skal I lige ind og indikere, at dels er I tilmeldt selvfølgelig, og dels om I gerne vil spise med, så arrangerer vi jo det, og huske at opdatere igen. Det var måden at tilmelde og fremmelde til møder.